Goddag, Solrød. Her bor vi godt, og det er en veldrevet kommune. Men det er tid til politisk fornyelse. Der har været for mange dårlige beslutninger, transportcenter og biogasanlæg, som Radikale også har stemt imod. Så vi har brug for en kulturændring, både på rådhuset og i forvaltningen. Og vi skal have mere borgerinddragelse. Jeg vil samarbejde bredt politisk og indgå i en super dialog, hvor vi snakker pænt til alle. Børn og unge, det er radikale mærkesager. Og derfor er vi glade for minimumsnormeringerne i daginstitutionen. Men vi kan godt gøre det lidt bedre. Skolernes økonomi skal dog rettes op. Og vi skal sætte skolerne fri. Og så skal vi have en ny lille folkeskole for de to store skoler i Solrød Strand. Der kan simpelthen ikke plads til flere. Tilbud til de unge, de er stort set alle sammen kan vægt op på Solrød Gamle Skole. Det kan være bekendt. Samtidig bruger Solrød mindst muligt penge på kultur. Det skal vi lave om på ved at få et kulturhus på stationspladsen. Så har vi et samlingssted, men ikke kun for de unge, men for os alle sammen. Vi har en skøn strand og flot natur i Solrød, som vi gerne vil bevare. Men vi skal ikke kun bevare natur, vi skal også genskabe natur. Det skal vi gøre ved at plante skov og reetablere stenrev i havet for et bedre havmiljø. Så det er radikale mærkesager. Og ellers kan jeg love, at I så er radikale vil arbejde for et bedre Solrød for alle.